I gårsdagens avis, der nævner chefredaktør Rikke Bækker mig omkring liv på torvet. Det er fordi, vi i Køkkenflik våger pelsen, som hun skriver, om at flytte vores butik til torvet. Og ja da, huslejen den får en lige en tak opad. Men som min 13-årige søn han siger, det er jo premium location. Den huslejestigning får I da lynhurtigt indtjent. Og man skal jo som bekendt høre sandheden fra børn. Hos Køkkenflik er vi voldsomt fortrøstningsfulde over at skulle flytte. Det handler overordnet set om sammenhængskraft. En mormor kommer ind i vores butik. Hun køber en jernpande til sin svigersøn. Svigersønnen kommer senere og køber en til hans kammerat. Nu er de forbundet om at udveksle erfaringer omkring mad og livet i køkkenet. Og den sammenhængskraft, den tager vi med til torvet. Og helt specifikt, så vil vi lave workshops. Det kunne fx være en pigefødselsdag, hvor pigerne de kommer og pynter og bager cupcakes. Et andet eksempel kunne være et medicinalfirma fra København, der måske er på konference på Hotel Svendborg. Så kunne de efter dagens program komme ned og teambuilde og grine og blive undervist af en lokal kok i at lave mad i vores demonstrationskøkken. Så lige om lidt, så flytter Køkkenflik på torvet. Masser af sammenhængskraft, masser af aktiviteter. Vi glæder os.